Jeg vil gerne forklare om nitrogenkredsløbet, også kaldet for kvælstofkredsløbet. Og som I kan se her, der kører det hele i en stor ring, på trods af nogle få afvigelser, der er herinde. Vi starter nede her i højre hjørne med organisk materiale, altså materiale, som vil indeholde enten C-karbon, eller ikke enten, men både C-karbon, H-hydrogen og O-oxygen. Organisk materiale, det er sådan set alt, hvad der kan rådne, CH og O og C6H12O6. Inde i de stoffer her er der bundet nogle proteiner, som indeholder nitrogen. Det findes også i andre stoffer, men primært proteiner. Det kommer så til at blive til det her, der hedder organisk N, som altså er døde planter og dyr. Det kan enten være døde planter, som kommer her fra marken, eller gylde. De vil altså blive frigivet, når man nedbryder planterne i de her små bestanddele, så C, H og O går fra hinanden, og i proteinerne der vil nitrogen, kvælstof, frigives til jorden. Nu er det så ikke bundet længere, og vil derfor gennemgå en proces, der hedder ammonifikation, som vi altså kommer videre til her. Som betyder, at de vil blive omdannet til ammonium, altså NH4-. Det er bakterierne, der er ansvarlige for den her proces. Det er det sådan set også herhen, det glemte jeg bare lige at sige. Det næste, der så sker, det er, at bakterierne, eller det næste, der sker, som bakterierne også er ansvarlige for, det er det, der kaldes for nitrifikation, som sker hernede. Og disse nitritbakterier og nitratbakterier kaldes for kemoautotrofe. Og det er altså bakterier, som kan bruge uorganiske N-forbindelser som energikilde for at kunne danne organiske forbindelser. Det smarte ved de her kemoautotrofe bakterier er, at de ikke bruger sollys som deres energikilde, men kemisk energi til at lave organiske stofforbindelser. Det får de af ATP'en, fordi når planten laver nitrifikation, der gemmer den ATP'en. Lige for at nævne det, så er planter fotoautotrofe, hvilket betyder, at de bruger sollysets energi til at lave organiske forbindelser, såsom for eksempel glukose. Bare lige for at give en forståelse af forskellen. Videre. Når man, man kan så se, at på nitrat og ammonium er der en opadgående pil her og her, hvilket altså betyder, at de her to stoffer kan optages af planter. På nitrat er der samtidig en pil, som viser nedad. Den er her. Som altså betyder, at det kan udvasses til grundvand, fordi I kan se, at grundvandet det er hernede. Når nitratet kommer ned til vandet, og så forurener det faktisk vores vand, hvis det regner. Desværre, fordi det er faktisk nitratudvaskning, der er skyld i alt det iltsvind, der er rundt omkring i havene. Det skyldes kolloidpartiklerne, som altså bare er partiklerne, som jorden består af, fordi de er negative, og det er nitrat også, og derfor kan de ikke binde sig til hinanden. Det er altså det, der kaldes for nitratudvaskning. Nitratet det fortsætter så videre over i den her ovale boks, som I kan se her. Den er lidt anderledes i forhold til de firkantede her, fordi den arbejder under anaerobe forhold og kaldes for denitrifikation. Det betyder ikke, og nitrifikation det er sådan set det samme som her. Så det betyder bare, at man fjerner nitraten igen fra systemet. Det specielle her var, at det sker under anaerobe forhold, altså uden ilt, hvorimod de andre her sker under aerobe forhold, altså med ilt. Denitrifikationen er altså 2NO3, som bliver lavet om til N2, og så plusser man det med 3O2. Her ses det, at vi har to nitrater, som bliver lavet om til dinitrogen og dioxygen. Nitrogen det er en gas, så det fiser faktisk bare, eller siver heroppe i luften, hvor vi i forvejen har 78% nitrogen. I luften gør det sådan set ikke rigtig noget, men i jorden ses det som forurening eller gødning. Og noget af det her, det kan så bindes ved industriel N-fiksering, som vi kan se her. Hvor man tager oxygen og blander det med et nitrat og laver derfor en ammonium- eller nitratforbindelse. Altså kunstig fremstilling af gødning, som kan spredes til markerne, hvis vi kigger på den her lille lastbil her, som altså kan sprede det her gødning til markerne. Det er faktisk ikke noget, mennesker har fundet på. Det er sådan lidt noget, der sker af sig selv, fordi hvis man følger den her pil, der går rundt her, så sker der det, som hedder biologisk N-fiksering. Og fiksering betyder altså at binde sig fast. Og det, der sker herover, det er, at i sådan en plante, som oftest er en ærteplante, eller kan også være en kløver, vil den altså gerne have nitrogenen, altså som den bruger til at lave proteiner med. Og nede i rødderne har vi nogle planter, som faktisk fikserer det, som er samme proces, som der sker heroppe ved det industrielle. Så kan bakterierne altså lave det om til nitrat og ammonium.
Bakterierne lever i sådan nogle iltfri knolde, men det er et ret lille billede, eller det, hvad hedder det, det er slet ikke forstørret hernede, så man kan ikke rigtig se de her knolde, men det foregår så, eller de er hernede på rødderne. De indgår så i symbiose, eller altså en symbiose, og nu er ringen sådan set færdig, for når de her rødder, eller planter, de dør, hvilket sker hele tiden, så bliver det altså til dødt organisk materiale igen, og så starter vi sådan set bare forfra, hvor den går herhen af. Der er lige nogle andre pile, som jeg lige hurtigt vil gennemgå, fordi ser man heroppe, så kan man se, at udstødningsgas eller fabriksrøg heroverfra, ja, det er sådan en samlet pil her, det bliver til noxer, og de her X'er, det er sådan set, står bare for noget ukendt, så det kan enten være nitrat eller nitrit. Og når det så kommer i kontakt med H2O i form af regn, eller tordenvejr, eller lynnedslag, som vi kan se her, vil det lave salpetersyre. Og hvis man ser på, eller vi kan også lige gå herhen, hvor man så lige ser den her pil, der stiger op fra gyldetanken, og det kan man lidt sammenligne med, at hvis man ser gyldetanken i dag, så har de sådan et telt over, det er i hvert fald hvis de er sådan i storbyerne, eller tæt på byerne, og det skal altså sørge for, at der ikke kommer det her meget ammoniakudslip, fordi det fordamper, som jeg også skal se her. Men det her salpetersyre, det er faktisk meget gavnligt for markerne, og hvis det lander på markerne, er det selvfølgelig godt, fordi det er derfor de her pile går herned, men hvis det lander på en hede eller en sø, så vil det faktisk forurene det. Den sidste pil, som går her fra markerne og ud i byerne, hvor der så står fødevare, det er altså bare fordi, at når det her kommer fra markerne ind til byerne, så spiser vi det, og det bliver så, eller kommer så ud som afføring i form af spildevand, og så har vi faktisk en nitratforurening ude i vandløbet. Men det var egentlig hele figuren, forklaret som kredsløb, og så med de her forskellige afvigelser. Og det var kvælstofkredsløbet eller nitrogenkredsløbet.